Nye tage, som ser flotte ud, er i virkeligheden ofte behæftet med fejl. I 8 ud af 10 eftersyn af byfornyede ejendomme over hele landet findes der svigt og skader. Det er dyrt for samfundet og for den enkelte husejer. Det kniver vist også nok noget med bindingen. Det må man sige. Men du kan se, hvordan de har skåret i dem for at få dem til at passe. Og jeg tror, de har skåret efter den samme model. Ja. Så det går jo automatisk ud over tætheden i hvert fald i dem. Taget er den del af husets klimaskærm, som er udsat for de største belastninger, og som samtidig indeholder flest bygningsdele og materialer. Derfor er det yderst vigtigt, at taget holdes ved lige, og at det sættes ordentligt i stand, hvis der opstår skader. Ja. Men du kan se, den her, det er fuld af huller. Den der lap der, når vi nu piller den lap af der, det er vand, der kommer her fra det der undertag. Det løber jo ned her, og det vil sige, at hvis det her undertag bare har den mindste smule svigt med hensyn til et lille hul, eller er en lille smule utæt, så løber vandet direkte ind i den konstruktion, og det er paralleltagskonstruktionen, hvor vi slet ikke kan se noget. Ja. GI har støttet projektet Gode Tage, som formidler god byggeskik. En udstillingscontainer med tagmodeller turnerer landet rundt på tekniske skoler og byggemarkeder. Hjemmesiden godetage.dk indeholder næsten alt, der er værd at vide om god byggeskik, når der lægges nyt tag. Computeranimationer gør det lettere at forstå anvisningerne. Hovedbudskabet er, at fast undertag lavet af brædder og tagpap er meget bedre og mere langtidsholdbart end undertage af plastmaterialer.